Hej YouTube, og velkommen til Super Mario DK. Jeg er sammen med Jakob HP igen. Vi spiller Minecraft Let's Play episode 1 den her gang. Yay! Jakob? Jeg skal lige lave lidt om. Jeg lægger forfærdeligt. Sådan. Jamen Jakob. Det hjælper en del. Så Jakob, nu skal vi have hugget noget træ. Yay! Det lyder så hyggeligt. Vi skal begynde så hurtigt som muligt. Wow, jeg lægger. Oh my god. Ja. Hov. Nam. Da. Det tager lang tid at hugge træer. Jeg keder mig lige lidt. Hvorfor da? Det ved jeg ikke. Vi har måske set mig og Jakob spille Ruins of the Dead. Og det var sjovt. Begynder bare. Var det ikke, Jakob? Jo. Til sidst var jeg bedst. Ja, i sidste episode var Jakob bedst. De 3 andre? Mig. Jeg rendte bare rundt og døde. Jeg begynder bare lige at mine lidt. Allerede, mand. Ja. Skal vi lige... Jeg tager lige noget wood med noget. Okay. Så går jeg lige rundt og ser, om jeg kan finde en grotte. Okay, Jakob, vi skal bo i en mine. Husk at have et sværd med. Sværd med. Der er zombier til. Ej, det behøver jeg sgu ikke. Jeg har fundet kul. Men wow, der er langt ned. Jeg tror bare, det er prøvet loven og gravet lige ned. Wow, det er lækkert. Hvorfor må jeg ikke grave det op? Altså, hallo? Ja. Safe zone. Oliver. Der er safe zone der. Jeg kan ikke smøre noget. Og du må ikke lide. Ja. Sådan. Ja da. Jeg fik en lille blank. Wow, af for helvede. Kul. Ups. For helvede, mand. Oliver? Ja. Har du set nogle af de der film der med det der lille æg der prøver at spille Minecraft? Nå, jeg var Jason. Ja, sjov. den her nice. Jason. Har du set dem alle sammen? Ja, der kom en 7, og så tror jeg nemlig ikke, jeg har. Der er kun en 7. Nå, men så har jeg ikke. Så har jeg set... Så kan han stjæler en hel chest fuld af diamonds. Ja, det har jeg godt set. Så han en op, og så bliver han fanget. Vi er den anden bag. Det er vigtigt, at du får noget kul, Oliver. Vi skal ikke være sådan totalt kulentusiaster. Altså, vi spiller ikke Ticket. Ej, men jeg kan stadig godt lide kul. Det er så dejligt. Ej, vi skal da have noget redstone. Ej, redstone, det er seriøst det mest irriterende hak i hele verden. Det tager helvedes lang tid. Det tager så fucking lang tid. Nå, vi skal også have noget sten. Jeg tror da, jeg er i gang med. Jeg er i gang med at grave mig ned, så vi kan få et hus hernede. Jeg er i gang med at lave sådan en lille base her. Vi skal bo forholdsvis tæt på vores spawn. Ups. Hvad nu? Oliver, Ja. jeg laver bare lige sådan en trappe op. Ikke? Ja. Du kom til at vælge en masse sand nedover, ikke? Måske lidt. Ej, det er ikke. Jeg går lige op og finder noget træ. Skal jeg finde nogle flere træer? Jeg henter lige vores ting derovre. Ja. Ej, du mangler noget træ, Oliver. Det er simpelthen fail.
glemte noget træ. Jamen, det er fordi, jeg ikke kunne det op. Så skulle du bare smadre bladene. Nej, men det gider jeg ikke til. Du er Okay, dog. hvad fanden er det her for en trappe, mand? Ej, for helvede. Og det var... Ja. Jeg ved godt, jeg synes kraftet med Brian fra Danmark, han er så åndssvag. Hvorfor det? Jamen, han har jo bare den der sjove måde at snakke på. Bid den, for helvede, bid den. Det lyder bare så åndssvagt nogle gange. Oliver, skal jeg lave et stingsværd til dig? Ja. Just do it, dude. Okay, jeg går lige ud og dræber nogle får. Jeg har dræbt lidt. Hej med dig, får. Oliver, vent lige lidt. Jeg vil også være med. Jamen, For helvede. Nå, jeg faldt. Jeg lægger big time. Forjagt. Vi skal nemlig have nogle La senge. la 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 la. Hey, du nakkede mit får. Jakob, du går under sten. Okay, den forsvandt ud af den blå luft. Nej, jeg nakkede lige. Hvor meget uld har du på dig? 3. Okay, så skal vi ikke have mere. Nu har jeg lige 4. Ej, han zombie, jeg er bange. Jeg kan ikke komme over den der map, der vi spillede sidst. Jeg hader zombier. Nej. Du kan virkelig ikke lide Ruins of the Dead. Nej, det er fucking scary. Der er så fucking mange zombier til sidst. Og hvor fanden er det? Jeg synes Ruins of the Dead det er langt fra scary, men det er sjovt. Jeg hader zombier. Jeg tror, jeg er faret vild, Jacob. Hvad? Jeg tror, jeg er faret vild. Nej, vi bor lige herovre. Jamen, der er en jungle her, den har jeg ikke set. Du lægger sgu heller ikke mærke til en skid, Oliver. Vi spawnede derovre. Kan du se det der træ, der er fældet? Nå ja, det skulle da også rigtigt. Så bor vi her. Knold. Det er bare mig, der kan finde rundt. Du kommer der. Hvor fanden er vi henne? Altså, Oliver. Hey, har du taget vores ting fra chest? Ej, det har jeg godt nok ikke. Går du op og henter dem? Ej, det mener du ikke vel? Jo, det mener jeg, Oliver. Ej, jeg har dem hernede. Tak. For det. Nu skal jeg bruge nogle torches. Og vi er nødt til at bygge tag på. Det gør sgu ikke noget. Skal jeg lige lave sådan en lille... Jeg går sgu lige ud og mine lidt sandstone, ikke? Her der er et for. Oliver, jeg smider lige et svært ned. Ligger på foden af trappen. Det er on. Yes, creepers. Min yndlingsdyr. Eller slime mobs. Jeg hader creepers. Yay! Tak, creeper. Du gav mig masser af dejlig sand. Nam nam. Oliver, jeg skulle bare lige op og have noget sand. Så let var det. Hvad laver du? Lidt ekstra sandstone. Jeg skal jo lave et fint tag. Nå, jeg har 4 sandstone. Jeg har lige lagt noget i chesten, du sikkert kunne bruge. Vi skal have sådan et hus hernede, Jacob. Ja, jeg laver også bare sådan en fin gang. Har du masser af sand? Ja, det har du da. Cool. Det er sjovt, vi har spillet i et pænt stykke tid, men vi har ikke fundet noget iron endnu. Nå, jeg begynder at udhule hernede. Der er et skelet derovre. Fuck det. Jeg fucking voldtager hans mor. Jeg voldtager skelettets mor. Sådan er det. Jeg elsker at tale sådan her.
Jeg aner ikke, hvorfor vi ikke siger så meget. Ja. Ej, hvor blev skelet af? Jeg vil voldtage dig. Fuck, jeg er sulten nu. Jeg vil gerne have noget mad, men... Ej, snart nogle blade. Jeg kravler op i et stort træ. Det vil jeg bare, altså. Det er det, min gørmål i livet. Der er cocoa beans. Du har bare taget nogle cocoa beans. Ja. I love cookies. Cookies. Jeg har 10. 2 sekunder. Var det din mor? Nej. Ved jeg ikke. Ja. I'm dyrt. So, I am here again. Ja, Oliver, han skulle lige ud og snakke med sin mor om et eller andet, han lavede over i skolen. Nej. Jeg vil gerne gøre huset fint. Wow, det er lækker. Lækker det også sådan med dig, Jacob? Det lægger sådan lidt meget, altså. Det går nok. Et blom! Yay! Med mig, der hugger jeg bare en masse ting, og der sker ikke noget med dem. Jeg kommer ned. Og jeg dør snart af sult. Hey, der er noget kul her. Ja. Jeg skulle da fucking meget sten efter dig, ikke? Kan du samle det op? Så jeg fast i væggen. Shit. Hvad? Ja, jeg har samlet det op. Hvorfor kan jeg ikke det? Smooth. Måske har du tjekket dit inventory? Ja. Jeg kan ikke engang se noget. Jeg står og sætter torches lige nu. Okay, jeg prøver lige at rejoin. Sorry YouTube. Men det når jeg så til. Og virker det, eller spawnede du op, hvor der er hostile mobs? Hvor der er de der farlige dyr der godt kan springe ting i luften og dø og sådan noget. Det virker. Oliver, vil du høre, hvad er problemet med en creeper? Jo. Jakob, jeg tror vi skal stoppe første episode her, for jeg skal til fødselsdag nu. Nå. Ses YouTube.